Julie Daval, det blev svært til nederlag mod verdens nummer 4, Okuhara. Hvad var det for en kamp? Det var en hård kamp og en svær kamp. Hun er virkelig dygtig og kan simpelthen spille bolden over rigtig mange gange i et højt tempo. Så det var svært at være med, men en fed kamp at få, som man bestemt ikke får hver dag. Så det var, ja, det har været en god turnering, så ærgerligt, at jeg er selvfølgelig tabt, men ja, jeg er overordnet rimelig tilfreds. Jeg skulle sige, hvad kan du tage med fra den her turnering? Jamen, jeg synes egentlig, jeg har fået trænet en masse gode ting og også fået dem med i kamp, som jeg sagde derinde før, at det er nemmere at se de ting, man har arbejdet på, måske på et lidt lavere niveau end nummer 4 i verden. Så det var rigtig fedt at få lov til at gøre det de to første dage. Og i dag får man bare set, hvad der er, der skal til. Og de ting, jeg arbejder på, skal jeg kunne gøres i både højere tempo og med endnu bedre kvalitet. Så ja, det bliver tydeligt i sådan en kamp her. Og til her til sidst, det har været en speciel turnering. Hvordan har du oplevet det hele? Jeg synes, det har været rigtig godt. Det har været rigtig fedt set op under alle omstændigheder. Der er blevet arbejdet for rigtig mange mennesker for at få det på benene, og jeg synes, det er blevet afviklet rigtig fint. Og man kunne sagtens mærke de publikummer, der nu var, selvom der ikke var fuldt hus. Og jeg synes, det har været en rigtig, rigtig god turnering.